Velkommen til VSA News. Vi spotter arbejdsmiljøet. Der er krise i dansk erhvervsliv, og mange virksomheder har ondt i økonomien. Men er der ikke nogen hurtige genveje til at forbedre bundlinjen? Arbejdsmiljø er et oplagt sted at hente ekstra indtjening i krisetider. Jørgen Yde Jensen, har pengene det ikke bedre i medarbejdernes eller aktionærernes lommer, end i det hul, jeg kalder arbejdsmiljø? Nej, jeg tror, det er en win-win for både medarbejderne, aktionærerne og ledelsen, at man har et godt arbejdsmiljø. Jeg skimmede en international undersøgelse på vej herover, og der stod der noget med, at hvis man bruger 2 kroner på arbejdsmiljø, så får man meget lidt ud af det. Man skal ikke altid tro på alle de undersøgelser, man får her. Vi drager vores egne konklusioner på de erfaringer, vi har i virksomheden her. Så vi følger ikke normen, vi sætter den. Hvis nu jeg går ud og spørger dine medarbejdere, om de vil hellere have flere penge eller forbedre arbejdsmiljø, hvad tror du så, de svarer? Så tror jeg, de vil svare, at de gerne vil have begge dele. Vi er nogle grådige medarbejdere, hva'? Vi er ikke utilfredse. Vi vil have det hele. Vi er heller ikke utilfredse med vores medarbejdere. Undskyld, et hurtigt spørgsmål. Ja. Hvis du kunne vælge imellem en marginal forbedring af jeres arbejdsmiljø, eller en personlig lottogevinst på 3 millioner kroner, hvad vil du så vælge? Skal jeg svare ærligt? Så er det nok lottogevinsten, men min hverdag, den skal også glide bedre. Så arbejdsmiljøet, den er heller helt lige meget. Hvis du kunne vælge imellem en marginal forbedring af arbejdsmiljø, eller en lottogevinst på 3 millioner kroner, hvad vil du vælge? Ej, jeg tog lottogevinsten. Folk her på stedet er åbenbart fuldstændig ligeglade med arbejdsmiljø. Ensidigt gentaget arbejde er også et emne, der bliver fokuseret på ude i virksomhederne. Bjarne, giver ensidigt gentaget arbejde grund til bekymring? Wow, det er et rigtig, rigtig godt spørgsmål. Men jeg synes faktisk, at det er okay med sådan et ensidigt gentagende arbejde. Selvom det går lidt ondt, så er det bare med at tage 2 ibuprofen. Og så en snaps til at tage det værste af smerten. Og så kører det. Undskyld. Hey, må jeg ikke lige spørge dig om noget? Er det ikke irriterende, når man laver sådan et ensidigt gentagende arbejde, at man hele tiden bliver afbrudt og sat til at lave noget nyt? Det er fint nok. Det er fint nok. Men hvad gør du så mod smerten? Tager du piller, eller? Nej, det gør jeg godt nok ikke. Nå, så det er sprut? Du Nej, drikker sprut? det gør jeg heller ikke. Hvad gør du så? Ingenting. Ja, tak. Og vi gør plads til magasinprogrammet Lænestolen, som jeg nok ville have lavet meget anderledes. Så det bliver spændende. Kan jeg få en skarp herinde?